kommer han senest i anden halvleg, ved at tro. Ja, hvor Bayern bringer sig foran 1-0. Flot angreb. Og målskytten altså Philipp Lahm. På vej til at vinde endnu en træningskamp. Bayern, der altså ikke har... Ja, eller som har vundet alle træningskampe indtil videre. Det er også meget begrænset, hvor stærk modstanden har været i flere af dem. Men lækkert indlæg. Det er sådan set bare at sætte indersiden på den, og så får han lige en tunnel med. Johannes Brinkis kan ikke gøre noget ved den. Lækkert indlæg fra Ribéry først. Det er et flot træk, der bringer ham fri. Og altså, de er for langsomme i at presse boldholderen i øjeblikket. Rostock, de kommer slet ikke tæt nok på. Og altså 2-0 allerede. Ribéry. Så ikke engang hvordan de forsømmer at få sat boldholderen under pres, så er det altså for nemt at spille sig til friskud. Ja, så kan der skydes i stedet for at aflevere han, og så bliver det næsten for småt for Bayern, men småt er også godt. Thomas Müller, jamen der dukkede han altså op i den her anden halvleg, og intelligent vendt rundt, og kan han altså ikke nå op til Irkane, selvom han er 1,86 i Rostock-målet. Smuk mål af Bayern. Han scorer! Nej, han skal ikke, men det er godt nok tæt på, at han scorer. Først er det altså Mandzukic, der sender bolden ind til 4-0. Så kan han da blive noteret for en assist. Robben, der altså giver den til Pierre Emil Højbjerg. Det er altså stort ansvar, han allerede får nu for at sparke på mål i sådan en frisparkssituation her. Ud af hele kavaleriet havde jeg ikke forestillet mig, at det var Højbjerg, der skulle få lov at sparke på kassen, men fornemt forsøg, og Mandzukic